Du ved, hvad det er for nogen. Det er godt. Med blonder. Hvis jeg havde så været ret, så er det ikke fedt mere. Ja, du kigger igennem min højt, eller hvad? Okay, jeg tror lige, jeg bliver læge, så rimelig hurtigt. Ja, det gør jeg vist. Det er på udformningen. Nej. Nå, okay, men... Hvor vidste jeg egentlig det fra, Emil? Er de bukser her gennem? Hallo, lad os nu bare se. Hvor vidste jeg det fra? Seriøst. Nej. Hallo, vinder du? Ja. Kender jeg dig? Sådan, udover lige nu. Jeg ved sådan noget. Skal I med her? Og ikke cola. Ikke cola. Så er I med noget i. Der er bare der, venner. Sådan der. Skal vi åbne vinduet? Nej, kan nemlig ikke åbne. Sluk den der, lægger hos og lige der. Nej, det er min! Jeg tror, jeg kender den. Gør jeg det ikke? Det gør du ved. Hvor er du fra? Godt, så bliver jeg klogere. Og lad... Nyborg. Nej, Svillinge. ikke Nyborg. Så vil jeg ikke kende dig. Kender nogen til Nyborg? Mm. Hvem? Det kan gøre noget helt voldsomt. Ja. Hvem? Diana. Ved du, hvad det er, så er glad for? Han er hun er sådan en bedst, ikke også? Hvordan ser han ud? Den her ligger. Hun er grimmere end dig, og der skal ældre med. Så hun falder Mig, ja. Du lugter. Er det mig? Ja. Nej, hun er ikke grim. Kom lige over. Hun har nemlig en perfekt krop til mig. Hun har nogle lille Har du ikke en patter. kæreste? Hun har nogle små patter. Det er en A, tror jeg. Er det ikke lidt næste?